en af de klart bedste måder, at du som virksomhed kan få AI inkorporeret af din marketingstrategi på, er når vi snakker enten content-produktion, eller til at få den til at oversætte det til andre sproglag, og så at du vil udvide dit eksisterende indhold på din nuværende sprog, eller om du faktisk vil til at træde ind i nye markeder. Og en måde, hvorpå at du virkelig nemt kan få AI til at oversætte dit content på, det er faktisk ved at lave et make setup med et Google Sheet. Så som eksempel her, så har jeg lavet et Google Sheet, hvor at jeg egentlig bare skal indsætte et Google Docs dokument, og så har jeg lavet den her make flow, hvor at den selv går i gang. Så den kigger selv ind i min Google Sheet, hvornår det er, der kommer en ny tekst, og så bruger den selv det her flow til faktisk at oversætte mine tekster for mig. Jeg har valgt at bruge DeepL, fordi jeg synes, det er en af de metoder derude, hvor at man får de mest præcise oversættelser, og det er fordi, at det er en AI, der 100% fokuserer på transkribering og simpelthen at oversætte tekster, hvor at nogle gange synes jeg godt, at vores AI-værktøjer som ChatGPT eller Cloud, de er godt holdt efter. De kan sagtens også komme rigtig langt, men jeg synes helt sikkert, at DeepL er en af de steder, hvor at jeg får bedst feedback fra mit content team. Og en ting, man egentlig bare kan gøre, det er, at jeg har nu sat den op, så hvis jeg for eksempel tager den her tekst, jeg har ikke ret til at skrive det her tilfælde her, så kan jeg smide den her ind i sheet-dokumentet, og så kan jeg egentlig bare sætte den i gang herinde. Så den går i gang med at skrive, og så oversætter den først til engelsk heroppe, og så bagefter så oversætter den faktisk til svensk. Og du kan faktisk se, hvor hurtigt det går. Det her, det er, mens jeg sidder og snakker. Jeg har sat det op med mit Google-drev, så jeg kan se mine engelske tekster herinde, og mine svenske tekster, de kommer herinde. Og hvis vi også kigger i sheetet, så kan vi også se, at den er kommet frem der. Så det handler egentlig bare om at åbne. Og så har jeg nu den engelske tekst her i stedet for. Det samme gælder, når vi kigger på den svenske tekst. Der kan vi også slå den fra. Ja. Så det er simpelthen bare ved, at jeg smider links ind. Så det kan være, hvis du allerede har fået et bureau eller en samarbejdspartner eller en fra dit team til at sidde og skrive en tekst, jamen så kan man faktisk bare smide den herind, og så er det næsten ubegrænset, hvor mange sprog man kan få det til at blive oversat til. En anden måde, du kan benytte det på, det er faktisk at koble det direkte sammen med din hjemmeside. Som et eksempel her bruger jeg min egen jesperfrank.dk, hvor jeg har sat flowet op til, at vi kunne lave det her eksempel for jer. Så måden, jeg har sat det op på, det er, at hver gang jeg udgiver et blogindlæg, nu har jeg bare fået en AI til lige at skrive det for mig her. Hver gang, at jeg udgiver et blogindlæg, så kan jeg ind i det her lidt mere komplicerede make-up få det til at blive oversat til 4 forskellige sproglag. Så i det her tilfælde får jeg den til at blive oversat til tysk, engelsk, svensk og spansk. Og det er egentlig bare, at når jeg går ind og for eksempel kigger inde på teksten her, jamen så kan jeg faktisk trykke udgive. Og så herover så går den så i gang, og så oversætter den til alle de forskellige sproglag. Og når den så er færdig, kan man så henne i mit WordPress se, at jamen, så har den oversat det til de forskellige sproglag. Og åbner jeg for eksempel svensk og UK, så kan man så se, at det ligger herinde i det samme format, som jeg uploadede, og så med det oversatte sproglag. Så jeg er egentlig bare klar til at skulle udgive det. Jeg har selvfølgelig bare gemt det som kladder, og jeg bedt den om, at den ikke udgiver det af sig selv, fordi hvis nu jeg vil have en til at lige proofread det, eller jeg selv lige vil dobbeltcheck med translator eller lignende, så skal jeg have mulighed for det, før det bare går live. Men man kan også se her, at den er koblet sammen med hinanden, så jeg kan se de forskellige sproglag, så jeg er også fri for at sidde og huske på, okay, nu har jeg udgivet en artikel på dansk, nu skal jeg koble det sammen med den, der er udgivet for spansk. Det gør den helt automatisk. Så sidder du i en virksomhed, der gerne vil ud og udvide til enten andre sproglag eller forbedre de eksisterende, jeg allerede er på, jamen så er det en klar anbefaling at bruge AI til de her formål her. Du er altså velkommen til at række ud, hvis du har spørgsmål, eller hvis du har brug for hjælp til at sætte det op hos jer. Og ellers så håber jeg, at videoen her kunne give noget inspiration til, hvor man skal starte hen med AI. Ha' en god dag. Hej.